Hej hej og velkommen til Brommes Grotte. Og endnu et afsnit herinde fra GH. Jeg står lige her og kigger lidt rundt her for at se hvad der er sket herinde, og om der er sket noget nyt her. Men det ser ud til at der er sket en hel del siden jeg var her sidst. Hvad er det for noget? Og det skal vi nok ikke snakke for meget om, fordi det kunne jo være, at der er noget Gexeren ikke havde opdaget nu. Men som vi kan se heroppe, så har vi fået Forcing i gang med at bygge heroppe. Og vi har Husum, som bygger sig ind et eller andet sted heroppe også. Men hvor har vi Palle? Husum, det må være deroppe. Palle? Hvor har vi ham henne? Jeg hørte nogle snakker, at han vil bygge noget op på kanten et eller andet sted, men jeg synes ikke rigtig, det er. Skide være med det. Jeg tænkte, jeg vil vise jer lidt, hvad jeg har fået lavet herinde i dag. Og lige nu på serveren, der er der kun mig og Brian. Brian, han står vist noget AFK, så... Men jeg har været i gang med at rykke lidt ned af det her, fordi det skal fjernes det hele her. Og sidst jeg var live, der sad vi og bygget herinde for enden. Og det har jeg så fået gjort lidt mere ved hernede med taget her. Og væggen hernede for enden her, får gravet lidt ud. Og det er egentlig sådan, det jeg egentlig har fået bygget hernede i min kælder. Indtil videre. Der har været lidt travlt med alle mulige andre projekter, vi har haft gang i her på serveren, så... Og en masse sjov spas, må man så sige. Hvis vi kravler herop, så har jeg været oppe med over. Det lyder farligt. Har vi noget herinde? Nej. Men heroppe, der har jeg så fået lavet mig en... kaktusfarm. Og jeg har fået lavet mig en melon og skråstreg... hvad det hedder? Pumpkin farm, der står og kører her med den nye observer-blok. Hvor den observerer en, en melon eller en, ja. Hvor den observerer melonen i hvert fald. Og så bliver den, når den melon så stiller sig på en af de to platforme her ved siden af, jamen så vil observerblokken opfange melonen her, og så vil pisten her køre ned og knuse den. Og så nede her under jorden, der har jeg en masse hopper. Og der får den så ført herhen i den kiste, jeg har her. Så jeg kan se, at jeg allerede er fuld gang, så... Den står passiv og passer sig selv og står og fylder hop. Jeg ser, der har allerede ved at være en god bunke af meloner her. Så vi har lidt at spise. Heroppe bagved, der har jeg min fiskefarm, hvor vi står og FK-fisker. Står herinde, og der har jeg fået lidt i her. Jeg kan ikke lide den lyd af zombier, der er her et eller andet sted. I en af væggene. De er jo lige der. Og jeg mangler noget mad. Han står der. Kom så herned. Bange. Sådan der. Super. Jeg er desværre død 14 gange på serveren. De 5 gange er jeg død simpelthen ved at stå ved den AFK-farm, fordi jeg ikke har fået sikret mig godt nok af med lys omkring hvor jeg står. Så der er jeg simpelthen død, mens jeg er ved AFK. Og det er jo desværre hvad der kan ske. Det er jo ikke lige planen. Nej, Brian han har fået lavet et stort B for Brina. Skide godt. Men jeg har faktisk fundet en... Eller jeg har været ude og udforske området omkring gravet hul her. Og jeg har faktisk lykkedes mig at finde en mesa biome, hvor jeg har sat en portal i netter. Og jeg har gemt koordinaterne. I mellemtiden, mens jeg var i netter, der døde jeg så igen, så nu er vi oppe på 14. Men jeg har gemt mine koordinater ud til, så min opgave nu det er egentlig, at jeg skal have lavet en vej. Hele vejen ud til den nye portal, jeg har sat op. Ud til Mesa Biomen, så der er en god tur derude. Og jeg har gemt koordinaterne her et eller andet sted. Så skal vi se, hvor har jeg nu lagt dem henne. Nå, det er lige meget, det har dem i hovedet. Det er 800 x 1200 vi skal ud på. Og så vi kan se her, så skal vi lige have... Ja, så vi kan se her, så har vi minus 18, 17, så vi skal faktisk herover, hvor vi har gravet på et tidspunkt før. Og så skal vi helt ud. Helt ud til 1200. Så vi håber, jeg ikke dør igen hernede. Der er godt nok krater, der er kommet her. Hold nu kæft, mand. Men jeg vil gerne være at lave en tidligere tunnel heroppe. Den skulle vist meget godt passe med, hvis vi fortsætter ud i den, så skulle vi komme ud på vores koordinater. Så I vil få en lille, ikke timelapse, men noget speed up her, mens jeg får gravet ud til vores sted. Og så ses vi om lidt igen her.
ankommet til portalen, så vi kan komme til The Mesa Biome. Yay! Sådan der. Og så er vi langt om længe ankommet til Mesa. Der er der noget galt her, det skulle ikke have, jeg placeret min portal. Det var ikke her, jeg monterede min portal, da jeg var i Mesa. Det betyder det, at der er 2 her nu. Ja, det er ikke min portal der her. Det er en ny opstået. Så skal der være en portal mere her et eller andet sted. Ja, heldigvis. Heldigvis. Den er derovre, den anden. Der er free obsidian, ja. Blokke. Det er jo sgu da mærkeligt. Ja, jamen det er jo det, så skal vi bare lave den jernbane. Så gør det lidt hurtigere med at komme frem og tilbage. Ja, det kunne godt tænkes. Det kunne godt tænkes, hvis vi skulle lave en egen Titan. Det vil bare tage en krig og lave med alle de døre.